Jeg har købt en computer for at lave et hit. Når jeg prøvede det selv, gik det op i shit. Det spiller og synger på fire sprog. Den er ikke så køn, men den er stinkende klog. Den laver ny musik efter statistik. Man skal synge om kærlighed, som jo går rundt op og ned i uendelighed. Og 80% af de danske piger vil hellere være mor end far til fire. Det er den nye musik, det er statistik, det er melodik. Mennesker er maskiner, der kører rundt og ligner flæskestegsrobotter i fjatter og maskotter. De skubber til hinanden, klopper selv på banden, drikker hele natten og får ondt i handen. Trækker dig i skatten.